Roskilde Festival. Here we have all the lights and all the music, and it's starting Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the Camp Ish fejrer 12 års jubilæum i 2025 og har haft over 70 medlemmer fra hele verden. Vi passer perfekt ind i Clean Out Loud, da vi deler de 2 centrale værdier, bæredygtighed og fællesskab. Tidligere har vi deltaget i Trash Mobs og har efterladt vores plads 100% clean. Med over 10 års Roskilde-erfaring passer vi på hinanden og skaber god stemning. Vores camp rummer både forældre, sygeplejersker, dyrlæger og pædagoger, som er klar til at hjælpe, hvis det bliver nødvendigt. Vi glæder os til at danse til koncerter, opdage nye kunstnere og nyde årets bedste uge på den hyggeligste mark i Danmark. Vi ses med ved 20. over and you feel you have to space it.